og velkommen til den her vlog. Det er lørdag formiddag. Vi har pakket alle biletingene her, og nu kører vi! Er vi ved Faven, og vi havde lige et lille mindre krisesituation, lige så snart vi kommer hen. Hvad skete der? Jeg laver nok i mine underbukser. Ja. Jeg havde lige fortalt dem, at da de var baby, og der så jeg var omkring et år eller halvandet, tror jeg, så jeg var nok to, og Haley var et. Da vi var i Jylland, da vi så skulle en dag, vi skulle hjem fra Jylland af, der var jeg nødt til at stoppe i en kirke lige efter færgen her, fordi Zoe havde L-O-R-T. All over, og hun havde gennemskidt sit tøj flere gange på vejen fra Jylland af. Og lige da vi parkerer her, jeg er ved at skulle ind til færgen, så siger hun, jeg skal på toilettet, Jeg er simpelthen nødt til at holde dig, for vi kan ikke nå det lige nu. For nu ser hun i vandet, Nu er den sjæde, en lille bitte hundevand. Men hvad hedder det så, imens at vi så kommer ind, altså jeg tror bare, hun skal tisse, og hun er vant til, hun kan godt holde sig. Så det, vi løber det toilettet derhen, så er hun, jeg kan ikke holde mig, jeg tror bare, det er tis. Lad os så komme ind, så kan jeg se, det desværre er nummer to. Men vi fik det løst, vi fik det vasket, vi har fået lagt det i blød. Så heldigvis er der vaskemaskinen der, hvor vi skal hen, og jeg har til vaskepulver med. For det typisk. Så heldigvis har jeg jo altid en bil pakket om bagved, hvor der er blæer for det første, der er vådservietter, der er underbukser, der er, jamen you name it, så er det der, fordi jeg ved, at det kan vi få brug for. Og det er ganske rigtigt. Heldigvis havde vi en lille nederdel og nogle strømpebukser. Ja, Anja! Lyserøde strømpebukser og en flot blomstret nederdel. Så nu er Zoe mega flower power-agtig. Men vi er så klar, og færgen er lige kommet, så nu er der ikke så lang tid, til vi skal på. Ja, den er flot, ikke? Der er lommer i. Er det det? Og der er hul i. Ja. Skidt pyt. Ja, det er skidt. Men nu er vi klar. Jeg er meget god nu. Men nu er vi klar til at sejle lige om lidt. Færgen er lige kommet, den holder derovre. Nu skal den lige tømmes for biler og mennesker, og så skal vi køre. Så er vi ankommet på færgen, ikke også? Nu venter vi lige på elevatoren. Og for første gang nogensinde fik vi lov til at komme først. Normalt skal vi altid vende til sidst. Ja. Ja, det er lidt sejt. Så nu skal de bare. Nu skal de andre ind efter os. Så nu skal vi op. Så går I ind i elevatoren. Vent. Vi skal på, op på trætallet. Og når vi så skal ned, så må vi sgu på toeren. Ej, se, de er rigtig lange. Ja. Og rigtig meget. Ikke? Så det sjovt ud.